til at veksle boldbesiddelsen. Det er Anders nu. Ego. Ej, det er udmærket. Emil Riis lige ved at komme hele vejen igennem. Højbjerg ud og kommer over bolden. Ja, det er simpelthen så godt spillet. Han er også stærk der, Emil Riis. Det river og flår i ham. Vigtig mål i sidste sæson her. Det er Riis, der prøver. Og det er et lumsk frispark. Her kommer Koblin. Skal lige have den under kontrol. Over til venstrebenet. Hakker til den. Oi! Så fik vi det noget at råbe af i den her første halvleg. Fremragende mål af den tyske højreback. Så sidder den lige, hvor den skal. Ja, især hold som Anders. Her kan der ske noget for Randers. Emil Riis med skudmuligheden igen. Ja. Iskoldt i mål. Ego med aflevering. Emil Riis med afslutningen. Jeg er svært, at mener, at Højbjerg skal komme længere ud af målet og komme ud og gøre vinklingen mindre. Måske allerede komme ud og tage bolden. Jeg ved ikke, hvad han skulle gøre. Kanon sparket ind. Jakubenko vundet lidt flere dueller. Til at begynde med, Jan Haller er fint spiller, end Jempe, så Petra i en spidsvinkel. Det er ellers en god mulighed. Tæt på, og Esbjerg kunne svare hurtigt igen. Seks kampe, der har været i mellemliggende periode, hvor det er ofte endt uafgjort, men hvor Esbjerg ellers har trukket det længste strå. Også i seneste møde i Randers, som Esbjerg vandt 2-0. Det er andre tider nu. Og der bliver det 3-0! Alder Rømer får den klem forbi Jeppe Højbjerg og kan løbe ud til de fans, der er. Plads til hjørnefladet. Det kommer nummer 4, en af de andre. Det her spørgsmål er, om trænerne får kortere snor i denne sæson. Uh-huh. Så ryger Austin. Gul rød, og ja, så kan man ikke få et meget tydeligere billede på det forfald, Esbjerg har været i dag. Men han har ikke øjne på bolden. Men han dækker sit område. Og det her. Nu er Esbjerg spil her. Petra. Og så falder han, inden bolden når hen til ham. Symptomatisk. Ja, det så mærkeligt ud, ja. Den sidste fløjt fra Morten Krog her. En skidt eftermiddag for esbjergenserne, der taber 0-3 hjemme mod Randers. Så er der blevet grundlagt i overtiden af første halvleg, og så et par hurtige mål i anden halvleg, så stod det 3-0.